Vi har også fået et spørgsmål på lyd. Nogen, der sendt, den er på lyd. Så nu spiller jeg spørgsmålet for dig her. Er du klar? Ja. Hej Victor. Da du nu er sådan en bad boy, så kunne vi rigtig godt tænke os at høre omkring dine første tatoveringer. På forhånd, tak. Tak for spørgsmålet. Hvem er det? Det er fedt at se, at de... det er fedt at se... Jamen, ikke, altså... Og de sociale medier bliver yngre og yngre, ikke? Og der kommer yngre folk ind, og det er godt. Jeg synes, det er en god udvikling. Hvad har den her knæk været? En 13-14 år gammel, eller sådan noget? Ja, skide godt. Er det godt at få nogle spørgsmål også, fordi det er lidt yngre? Hvis ikke man skulle vide det, så var det Nikolaj Bøjlesen, der stiller det spørgsmål. Så skulle det ikke være ironisk. Nej. Skal du svare på hans spørgsmål? Ja, det vil jeg gerne. Det var Nikolaj Bøjlesen med skægget. Tak. Ja. Ja, nå, hvad hedder det? Mine første tatoveringer var jo... Jeg hader at snakke om mine tatoveringer. Jeg synes, det er forbandet, at du giver Nikolaj taletid. Han ved godt, jeg ikke kan lide det. Det er private. Så du vil ikke svare på det, eller? Jeg har et skib på armen fra en Wes Anderson-film. Ja. Og sådan er det. Og så har jeg også... ja, sådan er det. Så har jeg lidt flere rundt omkring også, men altså, der skal også være lidt til fantasien. Mm. Jeg kan så godt lide at blive klædt af og overraske folk. Det kan du godt lide, eller? Ja, jeg holder af. Snorer meget af. Så det var det, at du kunne svare på det? Ja, jeg har en båd på armen. Ja. Og en... Ikke noget på låret, eller? Jo. Jo, jeg har også noget på låret. Hvad er det? Jamen altså, jeg har ikke lyst til at sige præcis, hvad det er, men det kunne være et to-personers møbel fra en kendt dansk designer. Altså en sofa? Ja, det kunne det være, ja. Det kunne være en sofa? Ja, det kunne det. Hvorfor ville man vælge at få en sofa tatoveret på sit lår? Jamen, jeg tror, at jeg tror, der er mange mennesker, der tager dem selv alt for seriøst. Jeg kan bare godt lide at give folk et godt grin. Resten af mit liv, når jeg tatoverer det. Ja? Jeg vil gerne have et spørgsmål mere. Ikke fra ham. Det er nok fra en hollænder, der spørger, how is your Dutch? Ja. Og til dem, der ikke snakker engelsk, så det Mellis Zakarion spørger om, det er, hvordan er dit hollandske? Ja. Og det er rigtig godt. Det må det jo være. Det er rigtig godt. Jeg snakker faktisk rigtig godt hollandsk. Ja. Ja. Så to you, Mellis, I would like to say... Hvorfor sender du ikke en hilsen på Holland, så? Mellis, ik spreek gewoon fluent Nederlands. En de volgende keer zou ik heel graag willen dat je gewoon je vraag in het Nederlands stuurt. Dat maakt het allemaal makkelijk. Voor ons allebei. Dank je, Mellis. Det lyder meget autentisk. Mm? Så det er jo godt. Drikker du kaffe? Og hvordan foretrækker du at lave den? Har du snedet den med? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg faktisk ikke. Det har jeg ikke. Jamen, jeg drikker rigtig meget kaffe. Ja. Jeg elsker god kaffe. Det er Anton, der spørger. Ja. Hvad bruger du af voks til dit hår? Her varierer jeg også gerne. Alt afhængig af... hvad for en frisyre jeg lige har. Hvem af dig og Kirsten Birgit udstråler mest positiv arrogance? Katarina spørger, har du en kæreste? Jeg nævner jo aldrig min kæreste i offentlige sammenhæng. Men du har en kæreste, du kan bare sige ja. Nej, afsted jeg det, mand. Det har jeg. Ja. Big time. Big time. Ja. Still running, still going strong. Ja, det var det dejligt. Ja, det er faktisk rigtig pragtfuldt. Mm. Ja. Skal vi fortsætte personligt? Meget gerne. Det er en mail, der er kommet fra Nikolaj.